Hej og velkommen til. I dag der spiller vi The Floor is Lava. Og det har været ude i lidt tid, men det startede med at være ude i duo. Og den dag det var ude i duo, der var jeg syg. Så var det solo. Og så var det duo igen, men der var ikke nogen på. Nu er det squats, og folk er endelig på. Så det spiller vi et par spil af. Og det er faktisk meget grinende game mode. Det er noget anderledes, men jeg kan godt lide det. Og til jer der ikke ved hvad det går ud på, så er det bare at altså sådan med tiden, så er der noget lava. Det stiger og stiger og stiger. Og så skal man bygge op og op og op. Og til sidst så er der bare lava og folk der bygger, og så kan man ikke rigtig, altså man kan ikke se mappet som sådan. Man kan se vulkanen, det er det eneste der kan blive på mappet til allersidst. Og så gælder det, hvor man er hinanden. Og så hvis man rammer lavaen, så mister man liv. Jeg mener det er 15 liv per hit. Men man kan både hoppe på lavaen, så damage. Men man kan også bygge, og man kan, hvad kan man mere? Er det ikke bare det man kan? Jo. Man kan bruge det til at connecte med. Så man ikke bliver spleefet, så skal man, kan man connecte flere steder ved lavaen, og så skal man skyde det ned først. Yes. Jeg ved ikke, om det var en fin forklaring. Jeg tror, at de fleste af jer har nok prøvet det selv, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Men uanset hvad, så må I gerne støtte mig herinde i itemshoppen ved at skrive kode kønne, som man kan se, der står ikke her i mig, det finder der gået 14 dage, så resetter den. Så vi skriver lige K-Y-N-D-E uden S, jeg ved ikke, sådan der. Accept, og så støtter man mig. Og det sætter jeg stor pris på, jeg allerede gør. En anden måde at støtte mig på, det er lige at trykke like og abonnere, hvis I ikke allerede har gjort det. Yes. Men lad os komme til videoen. Det kunne ellers have været godt. Ja. Jeg fortryder allerede, at jeg valgte den her pickaxe. Den larmer lidt. Ja, det er noget lort, det der. Ja, den larmer lidt. Nå. Hvor skal vi ende aften? Hej og velkommen til Gulvet og Lava. Hej. Hej. Hvor skal vi lande? Vi skal lande Puh, det er så svært. Blæsten. Det var altså en hård opgave, hvis jeg havde nogen. Jamen, så er vi i gang, kan man sige. Bare der pisse hammerne godt. Vi laver revenge. Du er i moderne. Hvorfor lander du altid moderne? Fordi jeg kan godt lide det. Wait, der var en ovenpå med what the hell. Og våbnet er seje, det ligner lige sådan overheat. Hvordan ser minigunnen så ud, når den bliver overheated med den der? Med det... Jeg har faktisk ikke prøvet den endnu. Det synes jeg faktisk er dårligt. Var det den straffet, den der nødknappen? Det kan godt være. Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg faktisk, det var. Du skal også blive skudt i toen af en SMG, og så arbejder du ikke mere. Og så glemmer du, at du ikke har den, og så bliver du headshotet af en sniper, og så er du bare fucked. Hvad så? Ja, så er den nok ligesom en false sense of security nu. Det er stadig... Der er en, der løber hernede, der ser irriterende. Er det ikke ham kaninen, eller den der, du skal? Pisse dårligt. Nej, det er en fodboldskin. Ah. It's time to die! Okay, der var ingen nævnsen nærmest. Åh, kunne... Kunne det tænke sig, at jeg er død? Ja, det kunne, det er godt. Okay, den her gang, så gør jeg mig god. Godt. Hvor skal vi hen den her gang, Noften? Salzburg. Du skulle aldrig have gået igennem den dør, de... Nej, det var en forkert dør, du gik igennem. Det var døren til Narnia. Jeg skal herop, Nuffy. Åh, her, der, jeg har en rift med her. Jeg har også en rift. Jeg har også en rift. Der er en rift mere, så I kan stakke dem. Ja, men vil du ikke æde medkill? Og blive trapped! Hvor fanden er den? Jeg spørger hans ven. Jeg kan ikke se ham. Joing. Ja. Nå, det var dig. Han er bag jer. Ikke dig. Han er nede. Du er nede under, gør han ikke det? Jo. Så må jeg downstairs. Han har en trap endnu, som man ved det var. Get down! Det er de måde, der er her. Anden er laser. Au. Kæmpe laser. Helvede da. Hvor er det, jeg dækker? Min kiste! Okay. Oh my god, de har virkelig et hovedet effekt på mig. Jeg har ham, jeg. Det er en nok igen. Pas på, der er en trap op i den nye. Her er de farlige. Der er en anden, der er glædet ned, tror jeg. Ja.
Han glider bare rundt, eller hvad? Han kommer op igen, tror jeg. Han har 80 skjold. Han er ved. Han er død. Ja, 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 det er ham, der var løb ham der. Det er ham på den low der. Det er ham der. Pis. Pis. Nu er der med death fall damage. Nu har du replay. Ja, aha. Men han ender stadig med death fall damage. Det er sikkert. Jeg ved ikke hvordan, men han skal nok klare det. Wow. Nej! Nej! So close. Hallo! Det er ikke sjovt det her. Jo, det er faktisk rigtig sjovt. It is not fun. Aaaaaah! Oh, redeploy! Ja, der er en bro hen til solen. Sådan, Connor! Jeg ser en flot bro. Hold kæft, den er flot. Det er nu værre. De spliffer vores bygning, troede de. Godt spliffet, mate. Min brutter, de lugter af flæskesteg. Godt spliffet. En messerskjold. Det bliver rent faktisk spliffet. Hvorfor bliver den spliffet? Hvorfor har det ikke connectet hen over det? Og de smadrer dernede også. Det er kranning smart. Det er faktisk rigtig smart. Hvad er spliffet? Kun noget ramt lavaen, mate. En taget skjold, en hvid. En nok. Har min lavaen, han er idiot. Det er godt spliffet, drenge. Er der stadig flere? Jeg, de får en lille vink af mig. En nok. Nice. Den anden har ikke noget skjold. Skjold opad snart. Han er op. Ja, det er nice. Bygger så er de andre, der fejler. Øverst er over hvid. Vi skal opad. Åh, jeg hoppede hele vejen ned til dem. Det kommer der. Nu jeg færdiggjorde bare. Okay, ja. Jeg vidste, jeg var død. Han er ramt 25 hvid om det igen. Jeg er også ramt hårdt før. Jeg tror, de har en rocket launcher. Nogle gange, hvor der er en i tvivl om, hvor mange af jer skulle jeg egentlig skulle give det nu, men... Han er ikke mere skjold. Han er død. Kom igen, mate. Der er en, der bygger sig ind. Kom igen, mate. Kom igen, lad os lande på. Han headshotted. Jeg kan ikke se, hvad der skinner, hvad der er. Jeg er blevet laser. Han er nok. Ja, det er bare pay to win, det der skin. Høstede de. Vi er begge to mod ham, der er det. Ja. Han launcher. Døden, han er ikke noget skjold. Ja, jeg er lavet. Så spring der på ham. Jeg er ikke rigtig liv. Han er nede i zonen. Den tigger voldsomt. Jeg tror, han har en chok. Jeg er splifer ham igen. Han lander et eller andet sted. Er han ristet eller noget? Nej. Jeg ved at lave en. Om igen, mate. 7 HP og en drøm. Han skal vi jobbes? B hop tutorial. Oh, he's doing it sideways. Admin. Jo, hvor er virkelig. Men Mikk. Han også. Han er fuld. Ja, han, det er ham der. Han er fuld Benny Bob hovedet, mand. Han er et kæmpe Benny Bob hovedet. Ja, han har intet hovedet. Åh! Mit et! Nu er jeg kaster flere stings. Jamen, den anden har heller ikke noget HP. Jeg kaster stings ind til dig. Han er nok ham oppe. De er riftet. Nu er blevet riftet. Jeg tror, mand. Jeg fik et all from me. Jamen, den ene er nok. Run, run, everybody run, go low side and take out. Fuck egentlig her. Kunne don't be dead. Nej, nej, det er ikke dead. Han gav mig da godt nok at shock ham der. Kønne her, jeg har et medkit til dig, en madkasse. Hvor er den? Der. Jeg har lige spidt det ned, kønne. Jeg tror ikke, jeg kan nå at bruge det rigtigt her. Kønne. Ja, ja. Don't be a fool. Buy a something that's cool. Ah, lol. Ah, ja. Ja, det er bare aldrig gammel. Tak i. Nej. Kom her, vi rifter. Jeg har en rift, rift, rift. Ah, lol. Jeg har brugt en af medkit. Hvor gør jeg sgu ikke? Ah, lol. Åh, oh, shit. Så det der medkit måske alligevel, det kan godt være, det var en værd af sniper der noget. Eller? Det må være fedt at have så mange snipers. Jeg prøver at one-tap med min ak. De prøver at one-tap mig med deres sniper. No. Hvor venlig har jeg? Oh, jeg har sådan en poison trap. Hvor er det lige, de kommer hen? Hvor er det, de kommer hen? De kommer... Ah, rolig, den kan bare skyde 50
Den vej. Han er boostet. Men altså, jeg går ud fra... Skid lortet ned! Wallbang! Jeg prøvede sgu at sætte floor igen. Kan du gå ind og rebind efter det her game nu? Jo. Jeg kan gøre det nu, mate. Der skal ikke en fucking blæ her. Det kan du vel også. Så er der en kat lige under. Okay, så er en der også. Okay, i hvert fald ikke, hvis du ikke gør et forsøg. Det er dem der igen, sikkert. Jeg har prøvet at... Det er ikke mit blod der. Ja. Jeg har smadret skjoldet sammen med en. Yeesh. Helt vildt åben. Ja, ja. Jeg har smadret. Jeg kan holde af. Pænt død nede nord. Jeg kan ikke spise alt det. En der er riftet. Nu giver de alle tre. Den er åben. Den er under mig. Smadret skjold på den ene lige nu. Nice. Ja. Jeg spiser. Er der nokt? Ja, sidste er hen vest. Der. Hallo Borty, banke, banke på. Er det pickaxe-kælder, det er vi ude i? Jeg tænker også noget andet her. Jeg ved ikke, om det kommer til at fungere det her. Nu prøver vi. Ja, jeg sætter sådan en trap op der. Nå, jeg tænker. B-hop tutorial Asagi. Først den i... Nej, så kan jeg ikke engang lade. Never mind. It's something like Donkey Kong. Jeg tror, han er helt blivet. Så sidder bare lidt ulige ved den væg, jeg springer. Åh! Ja, oh. Det er flot. Ja, han er fast skjold. Skyd, skyd! Lige præcis, lige præcis. Jeg er klar, bing! Ja. Han er ikke fast skjold. Ja, han er vildt. Efter ham! Jeg hopper efter ham. Nu ser du ud. Han gik op. Jeg tror han gik ud. Jeg prøvede okay. At stikke af. Okay, det er dem der ved irriterende hele spillet, ikke? Jo. Nok til over. Nice. Ja, de burde ikke kunne rocket bedre. En ramt med 50 ud syd. Åh, han... Åh, oh, han opfød bare sin ven om der. Fuck, ned. En nok derovre. Ja. Det er nok. Prøv lige at smadre boksen. Prøv lige at smadre. Jeg førte ham. Han er død. En død her. Ja, ja. Jeg kan ikke holde til at lande på lavaen. Jeg er død. Nej, ikke med skjold. Han er ramt 40. Nej, nice. Syg. Jo, jo lige. Hvad er du kommet til? Hvorfor fanden redefører jeg her? Ja, det er fucking irriterende. Okay, de bots dem her jo. Ja, yeah, men der er mange bots. Altså, ja, ja. Åh, kom ned om Riz, den er ikke kommet til dig. De er godt nok langsomme med den. Meget langsom. De kommer. Ja. Yeah. Oh shit, der er, det er... Okay, bygge her. Nå, fanden, det er for. De svirrer bare rundt her. Ja. En er kommet land. Okay, han... 5 skjold. 100 skjold om landing. Nej, han er... Hvem han er knocked? Han er land. Skal vi gøre det over? Ja, fuck it. Jeg tager fokus. Ja. Jeg har en til. Jeg har en til. Han er ikke noget skjold, ham der er det sorte skin. Han kommer bagfra, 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 bagfra. Han kan lægge bygge herrøjer. Han hoppede ned, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor han gik ned. Okay, jeg prøver også lige at sætte nogle af de her nye traps, og håbe på, hvis de søger over dem. Ja. Kommer ind. Ja, de skal altså okay kamuflere de der traps der. Ja, det er ikke så dårlig ændring.
Flyv ind over os, bitches. Har jeg en sidst, den lige kan sætte her? Er det ikke et bål, vel? Nope. Så er det sådan noget, man lander for lav, eller? Ja. Bygger sig op. Lige under mig, ikke det? Han er også ved. Har du glemt at reload den der SMG-stak i? Han har bare en døgn, men... Kom i benfuglen. Ja, han har ramt 60. Skjold. Han har ikke med skjold. Han er 6 stykket. Bare en one hit eller sådan noget. Jeg har ramt 100 over sydvest. Det er waypoint. Kønne, den kunne du godt lige at sætte i hovedet. Ja, det var faktisk rigtig dårligt. Kæft, det skælder. Du har ikke noget lort for dig? Nope. Wow. Du kan bare lige cover det. Skud efter. Jeg bliver skudt bare. Jeg spammer bare, men jeg smager også rigeligt af det. What? Jeg ved ikke, hvordan det her ligger. Skide begge to boss. Og de er to til hver her. Ja, men jeg har ikke sikkert, hvor de er sammen. Au, jeg blev lidt. Han død deroppe. Der er en tilbage. De er ikke på samme måde. Nej. De er en banan. Han prøver at spille her. Han prøver bare stadig at spille her, så du skal se videre, mate. Mate! Han er død om det. Han er så stenhammerende ud. Nej. Rift. Okay. Han lander bare ved os, så gør han ikke. Det er bare rift 8. Nej. Øjha. Det var da smøjt intens til sidst. Og B. B op. Nej. B op. B. Fuck.